kun 1,71 i attack speed lige nu. Ramme har 1,78, så har han sin steroid. Nej, men begynder han så også lige over det voldsomme attack speed. Pænt meget af det her. Hvem er det, der er herude? Jeg kan godt høre, Knægt. Kom herud. Skynd jer ud. Var han i gang med at tage den? Ja, han prøvede. Der er et råbt, der forsøg. Det kunne vi ikke finde ud af på. Se ham ud, du skulle ja, der kom den. Det var det værd. What? Stod ramme derude! Fuck! Det var ikke ham, jeg sigtede efter.